Den 6. april 1990. Ved 21-tiden gik næsten 500 mennesker ombord på Scandinavian Star, der sejlede fra Oslo til Frederikshavn. Men det var ikke en luksusliner, de var kommet ombord på. Det var en dødsfælde. Kort før klokken 2 om natten satte en person ild til nogle laner. Ilden blev hurtigt slukket, men brandalarmen gik ikke i gang. Passagererne blev derfor ikke vækket, og et kvarter senere blev den anden brand påsat. Obekant antal personer finns kvar ombord på vraket. I dagene efter spurgte alle hinanden, hvordan kunne det ske. Nordens største massemorder. En 37-årig dansk mand, tidligere dømt for pyromani, havde gjort det. Han døde selv i flammehavet i sin kahyt. Det er udelukket, at andre end danskeren har sat ild på båden, fastslog politimesteren. Det har vist sig, at et af norsk politis vigtigste beviser mod den 37-årige dansker var et vidneudsagn fra en dansk kvinde, der skulle have set ham tæt på de 2 brande. Pierre Palmberg mener, at flere ting peger på, at brandene var professionelt udført af en eller flere med kendskab til skibet. Noget politiet aldrig har undersøgt. Hovedbranden, brand nummer 2, spredte sig lynhurtigt langs korridoren og gennem en branddør, som stod åben. Videre op ad en trappeskagt, så tværs over skibet og ned gennem trappeskagten på den anden side. Også her stod en branddør åben. Undervejs, fortæller vidner, skruede nogen op for skibets ventilationssystem, og det skabte et enormt lufttræk gennem skibet. Det norske dokumentarprogram Brandpunkt har afsløret, at de 2 centrale branddøre var blokeret og holdt åbne med en kile og en træbjælke kort tid før branden. Men det er brand nummer 3, der har overbevist Pierre Palmberg om, at det muligvis er et besætningsmedlem, der har påsat brandene. Branden opstod ved dette hydraulikrør, hvor olie sprøjtede ud under branden. Røret sidder normalt skjult over loftsbeklædningen. Brandingeniøren mener, at kun en person med indgående kendskab og nøgler til skibet kan have gjort dette. Men norsk politi afhørte aldrig besætningen om de 4 sidste brande på Scandinavian Star. Man efterforskede dem slet ikke.